tidlig søndag morgen, og der er helt musestille på sheriffkontoret. Guffe drømmer om vaniljekranshuller og om, hvordan han skal drille Sheriff Haps. Hov, hvad sker der nede i stuen? Sikkel, han snorker. De er jo ikke til at sove. Jeg tror, jeg går ned og ser noget Netflix. Ej, nu rappler det da godt nok for Sheriff Haps. Hvorfor har han pakket fjernsynet ind i gavepapir? Den virker ikke. Ups. Nå, det opdager han ikke. Nå, jeg er sulten. Kan jeg vide, om vi har noget juleslik? Pludselig banker det hårdt på døren. Kom ind! Tak, Guffe. Hvor er Sheriff Haps? Han ligger og snokker op i sengen. Han skal vækkes med det samme. Byens juletræ er forsvundet. Haps! Juletræet er blevet stjålet! Ja. Ja. Jeg er sikkert bare gået en tur. Sikke den sovetryne. Jeg må hellere væk ham. Au, mine ører. Ja, Guffe, jeg er jo vågen. Jamen, borgmesteren er her, og juletræet er blevet stjålet. Jamen, så må jeg jo hellere få noget tøj på. Altså, borgmesteren skal jo ikke se mig i nattøj, vel? Jeg skynder mig ned til ham. Goddag, herr borgmester. Tag en stol og sæt dem ned. Tak, Sheriff Haps. Men hvorfor har du bundet alle stolene fast til bordet? Det er Guffe. Det er ikke mig. Der er sket noget forfærdeligt, Haps. Byens juletræ er stjålet. Og uden juletræ, så kan det jo ikke blive jul. Og så kommer julemanden jo ikke med gaver til byens børn. Det tager jeg mig straks af. Jeg skynder mig ud for at løse mysteriet. Haps, hvorfor har du byttet din sheriffstjerne ud med en julestjerne? Altså, Guffe, nu må du stoppe med det der julepjat. Jamen, det er ikke mig. Vi må straks ud og sikre spor. Jeg tager lige min cowboystøvler og cowboyhat på. Guffe! Hvorfor har du fyldt pebernødder i mine støvler? Og min cowboyhat, hvor er den hen? Hvorfor har jeg kun en nissehue? Jamen, det er ikke mig. Hvad er der sket med fjernsynet? Det ved jeg ikke. Det var nok katten. Mon det kan passe, at det ikke er Guffe, som driller Sheriff Haps? Og hvem har mon stjålet byens juletræ? Eller er det bare gået en tur? Og er det katten, som har smadret fjernsynet? Hør mere næste søndag.